går som jeg ventede. Han misbruger situationen. Se, nu klog han igen. Don og Lucia, de skulle prøve at kigge skarpt til venstre, så ser de en meget flot damper, der sejler bort. Eller til højre, tante, så ser du landets smukkeste fyrtårn. Jeg vil hellere se lige ud, så ser jeg noget, jeg ikke ser hver dag. Bølgerne, den skønne natur. Nå, hvordan går det? Godt! Hold de arme strakt! Straks! Hør, hvordan er det, I taler til mig? Vi skal nok skynde os. Det behøves ikke. Giv jer bare god tid. Olufsen, har de set noget til mine jætter? Ja, de er alle sammen yder og bare. Alle sammen? Hvad skal det sige? Jo, det skulle jo kraske ændret sig. Ja, jeg tænkte det jo nok. Jeg taler ikke til en herre, der beholder hatten på. Hatten er! Ja. Belurer de damerne, mens de bærer? Det skal jeg ikke gøre dem regnskab for. Og mere, få en smule tøj på. Sig mig, er de klar over, at det er et privat badestrand, det her? Ja, den tilhører mig. Sidder de ned og taler til en dame, der står op? Rejs dem!